Julie, jeg har haft om det her renin, angiotensin og aldosteronsystemet. Og jeg synes, det var rigtig svært i skolen, og du er lidt længere end mig, kunne det prøve med dine ord forklare, hvordan det hænger sammen. Det kan jeg i hvert fald. Hvis vi tager udgangspunkt i en patient, som har lavt blodtryk, og vi så skal have blodtrykket op igen, så er den her proces meget væsentlig. Okay. Vi starter med at have blodbanen her, og nogle forskellige organer her. Leveren udskiller hele tiden angiotensinogen, som er et inaktivt hormon, som vi finder i blodbanen. Ja. Når det så kommer forbi nyrerne via blodbanen, så udskiller nyrerne renin. Okay, er det så i hele nyren, eller hvad? Det er i væggene af den afferente arteriole ved Bowmans kapsel, vi finder det. Ja. Det reagerer så med angiotensinogen og bliver til angiotensin 1. Så kommer blodbanen forbi lungerne, hvor lungerne så udskiller ACE. ACE, er det... Hvad står det for? Det står for angiotensin converting enzym. Okay. Ja, det reagerer jo så som sagt med angiotensin 1 og bliver til angiotensin 2, hvor stoffet bliver aktivt. Okay, så det vil sige, det er faktisk først, altså her der er det inaktivt, og det er det også her, så det bliver først aktivt, når ACE bliver tilsat. Ja, og her sker der så en kontrahering. Ja. Hvor af blodkarrene? Ja, nemlig blodkarrene kontraherer. Ikke? Så at vi får blodtrykket i gang. Ja. Så kører blodbanen videre til binyrbakken, og her udskilles der aldosteron, som kører ned til urinsamlerøret. Okay. Ja, her reabsorberer aldosteron så natrium og væske, for ligesom at opretholde den her væskebalance. Ja. Og kalium, det bliver så sekreteret. Der sker en sekretion af kalium. Ja. Nå, jeg tror, jeg har forstået det lidt mere nu. Ja. Men for at forstå det mere, så tænker jeg måske, at jeg lige kunne tegne det. Så vi lige kunne tage det, sådan, så jeg forklarede det. Nemlig, det kan jeg sagtens. Okay. Så altså, vi har blodbanen her. Ja. Blod. Yes. Og så har vi leveren her. Ja. Og den udskiller angiotensin. Nogen, ikke? Angiotensinogen. Ja. Der. Og der er det inaktivt. Der er det inaktivt, Ja. Og så er det nyren, som udskiller renin, og det er op fra den i væggen i den afferente arteriole tæt ved Bowmans kapslen. Nemlig. Ja. Jeg glemte lige at sige, at når blodvolumen her, den er lav, så er det, at reninen her, den bliver udskilt. Det er først, når man registrerer, at blodvolumen her er lav. Det er jo meget rart lige at vide. Ja. Og så udskiller den renin her. Og renin bliver så tilsat til angiotensinogen, som så bliver til angiotensin 1. Ja. Angiotensin 1. Og så bliver ACE tilført fra lungerne. Ja. Kan vi lære den op i lungerne? Ja. ACE. Op fra lungerne her. Ja. Og så bliver det til angiotensin 2. Nemlig. Angiotensin 2. Sådan der. Og når det så bliver til angiotensin 2, så er det, at blodkarrene de kontraherer. Ja. Ja. Og gør, at blodtrykket så bliver normalt. Så er det, at det her angiotensin 2, det kommer op til binyrbakken. Op i nyren. Det er en nyre. Binyrbakke. Så det kommer op i binyrbakken. Og så udskiller binyrbakken så aldosteron. Ja. Ned i blodbanen. Ja. Hvor at den... Hvad var det så, der skete? Hvor at blodbanen så kører omkring urinsamlerørene. Ja. Hvor at der så reabsorberer væske fra urinsamlerørene og natrium. Og der så sker en sekretion af kalium.
Okay. Så vi får udskilt overskud. Så det vil sige, at det så gør, det er, at det trækker væsken til sig, sådan så det fortsat vil være et normalt blodtryk? Nemlig. Okay. Ja. Jeg tror faktisk, jeg har forstået det. Sådan. Godt. Sådan. Dejligt, Julie. Ja.